den fedeste. Please. Ja. Er friske kokast. Der! Nej, der er 2! Nej! Prøv lige at se det! Prøv lige at se det! Prøv lige at se det! Er den ikke bare fed? Hva? Hold kæft, mand. Den er desværre død, den anden her. Hold kæft. Et dyr. De skal kolonisere nye lorte. Men nu er du selvfølgelig ved at være sky. Din skid, det. Okay, beklager mig. Vi har set den. Kokasser, vi har rodet i. Og jeg har... nu ungerne vil elske det. Prøv lige at se.